Sidste år til jul, der fik jeg af min farmor et par nye strømper, som der bare er blevet ved med at gå hul i. Men også sidste år til samme juleaften, der fik min moster Karina, hun fik et par nye plastikbryster, som også blev ved med at gå hul i. Men det var fordi de var blevet lavet af en klapsalver i Polen. Så det var derfor, de gik i de stykker. Det siger min mor.